Ja, godmorgen og velkommen her til AC Corner. Vi er nået til finalen, og jeg er så heldig at have Thor med i studiet. Godmorgen, Thor. Godmorgen. Det var salater, som nok ikke var lige så tætte, som man havde forhåbet, eller havde man gået hovedet på, men jeg synes du om det? Hvordan var oplevelsen? Jeg synes, det var spændende. Jeg havde faktisk næsten ikke forventet, at de ville sejle, fordi vejrudsigten sagde, at det kunne blive sådan altså helt let luft, hvor det ville være under vindgrænsen. Så jeg var rimelig glad for at se, at de bare overhovedet ikke sejlede. Men det blev så desværre ikke helt så tæt, som jeg havde håbet på i hvert fald. Ej, det vil jeg også sige. Altså, der er ingen tvivl om, at når I har set det her, så har I set salaserne. Der var tydeligt, at det var Prater, der vandt. Men Thor, vil du ikke lige hurtigt tage igen de to salaser, der er blevet sejlet? Jo, du fik nævnt det. Jeg har taget dem op på første billede. Bruni og Spithill, det var dagens mænd i Skysovs. De tog to salater, både i let vind i den første og lidt mere i den anden. Første var virkelig sådan en let og puffy seance. Man kunne virkelig se, at de kæmpede for at holde sig på føjelsene. Og Ineos, de var lige nede og ramme vandet en gang i præstarten, og så var de egentlig midt. Man kunne bare se begge både, de ramte lige et vindhul, og så var italienerne, de var sgu bare lige bedst til at holde dem flyvende. Og det, der så faktisk var det lidt interessante, jeg lagde mærke til i den, det var, at italienerne slog et ret stort hul, men Ineos hentede faktisk, så deltaget, altså forskellen mellem bådene senere i sejladsen blev mindre og mindre. Og det er jo egentlig meget positivt, selv når man er bagud. Og så vil jeg bare lige nævne, altså jeg var bare lige blown away over, at bådene sejler sådan mark 3,5 af vindhastigheden i de der 10-11 knops vind, ikke? Altså det var 3,5 gange vindens hastighed på lenseren der, det ser bare helt vildt ud. Altså, jeg ved ikke, hvad skal jeg sige. Jeg er imponeret. Det var første sejlads. Anden sejlads, der kom heldigvis noget mere vind, og vi fik lov til at se en ordentlig pre-start mellem de to både. Det endte egentlig meget fornuftigt med en lige start mellem bådene, og så ved første kryds, så endte Luna Rossa faktisk med at lige præcis gå foran Ineos. Og så var de foran med sådan ret tæt distance, men stadig foran hele vejen igennem sejladsen. Sindssygt flot sejlet. Altså virkelig, virkelig god kontrol bådene imellem. Virker som om, at Luna Rossa har en lille, lille speed edge på kryds. Og så var det sådan lidt tydeligt for mig at se, at englænderne, de fik ikke meget Giles Scott for pengene. Altså det var en bane, hvor der var ikke de store vindspring at gøre med. Det var bare ren fart. Men det var sådan, ja, den korte gennemgang, tror jeg, af dagens trosalæser. Hvad blev du specielt mærke i, Jesper? Jamen altså, jeg synes, at når man ligesom går ned i detaljen på salaserne, jeg nåede lige at se dem her, begge salaser her til morgen, inden vi skulle tale sammen. Og jamen, altså, der er nogle ting, som egentlig har, som jeg har mindet, eller som jeg har tænkt over lige siden, at konkurrencen er gået i gang, at de har sådan haft forskellige sådan strategier, hvor Prater, de har haft det der fokus på, at båden skal bare kunne føjle mest muligt af tiden. De har helt sikkert set en risiko for, at de kan tabe salaser, fordi at de ikke er i stand til at føjle i alle vindstyrker. Og jeg synes, det er ret tydeligt, at de føler sig mest komfortable overhovedet med båden. De tør lave de vildeste manøvre i pre-starterne også. Det var meget sjovt, at der var lige en kort dialog imellem med første og anden salas, hvor Bruni han lige stikker lidt til spillet og siger, at du var der ved at smide den af foilene der, så siger spillet bare, no worries, mate. It was all safe, eller sådan noget lignende. Selvfølgelig er han rimelig cocky Spithill, det skal jeg sige. Det er han, jeg har sammen med ham en masse gange. Han har god tiltro til egne evner, skal vi kalde det på den måde. Men altså, først og fremmest var det ikke nogen tvivl, det var bare Pratas suveræne foilingevner, der bare tog dem rundt. Så var der lige en lille interessant snak om det der med, hvordan foilsene, hvordan er størrelsen på deres foils, hvad hedder det, ham der, han hedder Andersen, er faktisk det, han hedder til fornår. Jeg kender ham faktisk, han var en gang, jeg havde ham en gang til et Mellis 32-stævn i Newport, som er sådan en hvad hedder sådan noget, en lokal meteorolog.
Anderson Reggio hedder han. Nu kan jeg huske det. Anderson Anderson Reggio. Reggio. Ja. Han er søn af den famøse Peter Reggio, som er en af verdens mest kendte banedommer, og også var faktisk var banedommer helt tilbage i Valencia, da jeg sejlede dernede. Anyway. Han sagde, at der er faktisk 20% forskel på de folk, som de her to både ligger og sejler med, og den, som Team New Zealand sejler med. Og det kan man ikke lade være med at tænke på. Ups, det er virkelig en forskel, for de er ret ens folk størrelsesmæssigt. Og så Team New Zealand er en helt anden størrelse. Det vil sige, allerede nu, det kan man ikke lade være med at tænke frem, hvad kommer der til at ske? For det hold, der kommer igennem her, bliver jo et mega stærkt hold. Det er jo ingen tvivl om. Altså, de får så mange sejladser. De bliver virkelig testet. Og det bliver ret svært, tror jeg, for Team New Zealand at matche det hold, der kommer ud her. Men altså, vi ved, at de var stærke i starten, så det er det vel. Jamen altså, som sagt, det der med designstrategien, det har bare gjort, tror jeg, at de tør, hvor andre tiger, og ikke nogen, der har kaldt det. altså det der med, at de tør bare trykke den af, og de føler sig sikre på båden. De har en virkelig, virkelig flot båthandling. Så en ting, som jeg egentlig forsøgte at få øje på, det er, hvad du kan hjælpe mig, Thor. Jeg synes, at jeg så en lille smule større forskel på lur og læsiden af storsejlet hos Prada i dag. Hvad så du der? Jamen, jeg synes helt generelt, at man ser for lidt af sejlene, når man godt kan lide at holde øje med, hvordan sådan noget ser ud. Og det kan jeg ved Gud godt lide at lægge lidt mærke til. Det er svært at vurdere toppen af sejlene, fordi vi får aldrig rigtig nogen helikopterskud, hvor vi kan se tvistet og hele. Det er lidt svært at sige. Men i bunden af sejlet virker det til, at der er lidt mere facon, specielt på lusiden af storsejlet, på Luna Rossa end på britterne. Også fordi de kører uden bom, så de kan få ligesom facon dybere nede. Og læsiden synes jeg bare altid er vildt svært at få en fornemmelse af, fordi det du ligesom kan se udefra. Altså, den der måde at se op i et sejl og se facon, jamen den er næsten, ja, jeg vil lige vil sige, som tilskuer frataget her, hvilket er lidt frustrerende, ikke? Men man hørte også faktisk kommentatorerne sige, at det ser ud til, at de har et mere powerful setup på Luna Rossa. Ja, det var egentlig også det, jeg blev mærket. Og det var faktisk Anderson Reggio, som jeg husker, der netop bemærkede, at i sag først, så lagde det ud til, at Prada simpelthen havde mere power i storsejlet. Jeg synes bare, ud fra de billeder, jeg så, det talte lidt imod det, du sagde, faktisk, at jeg synes, at lusiden på Luna Rossas storsejl så lidt flad, men i virkeligheden, der skal man ned og se på dataene og have en meget, meget præcis sammenligning, fordi at tro, at man kan huske, hvordan personen ser ud, når det sådan bliver rigtig tæt, det kan man altså desværre ikke. Nej, der skal helst nogle billeder og en computer på, ikke? Men det er ligesom, eller det man jo skal huske her, det er, at størstedelen af fasongen jo ligger på læsiden. Altså det er jo der, hvor at man virkelig giver den noget camber, ikke? Og derfor er det så frustrerende, at man ikke kan få lov til at se, hvordan det ser ud, ikke? Ja, men du er fuldstændig ret. Det er jo læsiden, at undertrykket bliver skabt, og det er jo også, man kan sige, første skridt, som i hele den her tur til ikke at kunne se læsiden, det var, da vi gik fra gennemsigtige sejl til, men nu kan man ikke se dem igen, fordi de er rent karperne, ikke? Og nu er det næste, at der så er to lag, så du ikke engang kan estimere, hvordan fasongen er på læsiden. Det er grove løjer at være tilskuer, synes jeg, og man gerne vil være teknisk vidne og ja, informeret. Det er også derfor, at Team New Zealand, de lader deres storsatstrimmer Glenn Ashby sidde til læg. Så kan han se det, han egentlig har brug for at se. Ja. Jamen, jeg synes, i anden salas, der synes jeg faktisk, at det var en virkelig, virkelig fed match race. Der var ingen tvivl om, at Ben Ainsley, han gik ind tidligt, han gik ind med masser af risiko. Det var sådan en rigtig Ben Ainsley pre-start, hvor han bare ved, vi skal bare vinde den start her. Og han gik tidligt ind, og det gør jo, at han skal kunne manøvrere sig ud af situationen, og det gjorde han virkelig for. Jeg synes, det var meget flot pre-start af Ben Ainsley. Brættet, de lå bagved, og overvejede, skal vi gå efter hooket eller ej? Og de gjorde så også det rigtige ved ikke at gå efter hooket, fordi at der er simpelthen for stor risiko ved, og var de kommet under der, kom ned i gassen, ikke rigtig accelereret, men så var de faktisk, havde de været i fase, havde været bagud, og den anden havde ligget på toppen af dem, så det havde været helt forfærdeligt. Men lige så snart de var ude at starte på den, så var det bare tydeligt for mig, okay, det kan godt være, at Prada smed lidt højde, men de lå bare tordnet fremad. Og allerede det her billede, som jeg lige har screenshotet, jeg tror cirka 10 sekunder efter den første vending, hvor de splittede væk, jamen altså, selvom de startede even, og selvom at Prada har lavet en vending mere, end Ineos, det er rent faktisk foran for fordelslinjen allerede. Det viser bare, at Prada, de har modes,
De har De har noget. god fornemmelse, og de har, altså, det kan godt være, de har et større føjl med, og er sikre i det lette, men de har en super god topfart alligevel. Det er enormt, enormt imponerende at se på. Altså, det ser bare smooth ud. Det er fedt. Ja. Jamen så lige for at slutte af her fra min afdeling, så vil jeg sige, at det var ret forskellige fuggedesigns. Jeg er der fulgt med på vores seneste her sidste gang, hvor vi snakkede om trim. Da det der med, at når man har et mere firkantet sejl, så kan man jo så sænke center of effort, altså der, hvor trykcenteret bliver udviklet, eller trykket bliver udviklet og centret for det. Og ved at gøre det, så får du en lille smule mere udnyttelse af din stabilitet i båden. Og det synes jeg egentlig, der går faktisk meget bedre lige Prates design, den der fugte med, at de ligesom har sænket af en lille smule. Og det er jo også tydeligvis det, de gør, når de sådan går længere op i rangen på sejlene, hvad for en vindstyrke de er lavet til. Men jeg synes, at Prates fugt så sådan mere moderne ud, der lige før, at indendørs fugt, det ligner sådan en fra forrige år eller sådan noget. Ikke? Men altså, de sejlede jo godt. Hvad synes du om, at deres måde sejlede pre-start, eller sejlede helt med match race på, tror når jeg taler om Altså, Prada. jeg synes Prada har en, jeg synes det er fedt, de er aggressive. Jeg synes det har været ret fedt faktisk at se, at de også har lært noget af de sejladser, de har sejlet tidligere, hvor at nogle hold jo faktisk prøvede på at gå efter hooket i starten, men virkede til ikke rigtig at kunne få det til at fungere. Man kunne se, at de havde lidt mere styr på, hvad de gerne ville. Det her med lige true med at gå ned og lave et hook, men så sætte sig op til starten med noget separation til lut. Det var ret fedt. Men altså, jeg vil sige, stadigvæk og igen, så sidder jeg og tænker, ej, hvor vil jeg bare gerne se dem have 1 minut mere i startboksen til at ligge og kæmpe med hinanden, til at lave lidt shenanigans, som man ville sige på engelsk, ikke? Altså lave lidt problemer for hinanden, at de måske skulle tage en fuld cirkel inde i startboksen, før at de kom tilbage mod startlinjen. Men det er bare mig. Altså, det synes jeg var sjovt. Jamen, jeg synes, det er en interessant tilgang, fordi at det her med 2 minutters pre-start, det er lige før, det er lavet som sådan en sikkerhedsanordning, for at de ikke vil have bådene mødes for meget, fordi at når de ligger og sejler så hurtigt, så ved man jo aldrig, hvad der kan ske af sammenstød og så videre. Jeg vil sige, at det, som vi har oplevet her, det er jo, at bådene er manøvredygtige, at der bliver sejlet reelt pre-start, der bliver lavet reelt positionskamp, og faktum er, at lige nu går de ind, laver en manøvre, så går de tilbage mod linjen. Der er ikke noget. Altså positionskampen, den består i, hvem beslutter sig for at gå først mod linjen. Og det er én beslutning, og det hele det bliver afgjort på 3-4 sekunder, kan man sige. Jeg er Ja, fuldstændig enig. præcis. Havde du givet dem 1 minut mere, og stadig begrænset plads, så kunne det have været rigtig interessant, for så havde det været et ægte skakspil i starten. Hvad skal man gøre med den tid? Hvordan kan man placere sig, så man ikke bliver fanget af modstanderen? Hvordan kan man forsøge at fange sin modstander? Jeg synes, det er et super godt forslag, Thor. Skal vi ikke vi skal sgu lige en mail til ledelsen dernede. Giv dem lige et ekstra minut i pre-starten. Ja, bare lige sådan, så vi kan se nogen fuck op ind. Jo. Nej, men altså, en ting er fuck op, men altså, det vil faktisk være en reel positionskamp, der vil have betydning for sejladsen. Og forståelse af sin båd, og bla bla bla, som er jo kernen i match race, synes jeg. Når man sejler sin båd godt, ved hvordan man skal tælle baglæns i tiden, og har et godt crewwork, jamen så er det, man bliver stærk i en pre-start. Præcis. Nå, men bare lige her for at slutte af her på sejladsen lidt. Hvis du lige hopper et skridt tilbage, så har jeg sådan lige min betragtning af hvad hedder det, Prates sejlads, det var, at de var holdt sig rigtig tungt til at gå henholdsvis efter vindsiden, og når de havde muligheden for det, så gav de Prada, eller undskyld, Ineos nogle slag i hovedet, sådan så at de Ineos sluttede med at sejle op på den dårlige side. Og jeg synes, de sejlede super klogt og solidt. I den sidste sejlads, sidste opkryds, der havde de muligheden for at måske at kunne gå en ind, og så bare have taget højre gate og gået ind mod land. Men de valgte i stedet for at gå efter 2 vendinger, ramme Ineos i hovedet, og så gå venstre side. Og for mig at se, der betalte de 1 vending og fik kæmpe gevinst på det, fordi de havde kontrol, de fik den side, hvor der var vind, og jeg synes, det var rigtig solidt. Det er solide beslutninger. Flot sejlet, helt sikkert. Jamen, jeg tror, du nailer det meget godt der. Ja. Jamen, Thor, det var jo en tidlig morgen her, og alle, der kiggede med, det var herligt. I kan følge os på YouTube, der har vi vores YouTube-kanal, Sailing Skills, og vi kører selvfølgelig AC Corner igen
Alle de kommende dage, det er i hvert fald planen, så længe det bliver sejlet. Så klik ind og vær med. Og så har vi selvfølgelig også vores sailing skills, både Facebook-side og også vores website, hvor I kan følge vores kurser. Så jeg håber, vi ses igen.